kan også forestille sig, at det er et lille vandløb, hvor man ser, at det kommer hen, og så ligger der en sten i midten, og så er det nødt til ligesom at gå udenom, og så samle sig igen. Det område, der sådan ligesom er uden om det der, den sten, som vandet nu skal flyde udenom, det er det, man kalder en ø. Så hvis man ser en ø på en linje, så har det noget at gøre med, at det er en periode, hvor man har haft svært ved at koncentrere sig. Goddag og velkommen til endnu en gang. Som jeg jo har været inde på tidligere, så har vi ved at være omkring slutningen af, hvordan linjerne ser ud. Men hvis man kigger på alle linjerne, så kan man jo se, at der er nogle steder, der danner der sig både nogle små firkanter, nogle måske trekanter eller små, ligesom et helt lille gittermønster, der kan ligge hen over hænderne eller hen over linjerne. Og alt det er også med til at fortælle en historie om hver enkelt linje. Og det er det, jeg vil prøve på at uddybe en lille smule i dag. Det er de områder, som vi nu skal se på. Det er ikke kun et enkelt sted eller en enkelt linje, det er simpelthen alle linjerne. Og alt efter hvilken linje det ligger på, så har det jo en speciel betydning. Er det omkring eller oven på hjertelinjen, så har det selvfølgelig noget med følelser, kærlighed, parforhold at gøre. Og hvis det ligger på den linje, der jo hedder hovedlinjen, jamen så har det noget at gøre med arbejdssituationen. Og ud fra det, så er det jo, at jeg kan se, om det har været godt eller skidt at arbejde, og i hvilke perioder man måske har skiftet, eller har været meget urolig, usikker omkring det, man har lavet. Og det her, det gælder alle linjerne, men jeg fortæller, hvordan punkterne ser ud, og jeg vil fortælle, hvad de betyder, og så må man selv prøve at se, om man kan koble det på de forskellige linjer, og så få lidt af en forståelse for, hvor det måske er, man har haft nogle komplikationer eller problemer, eller gode og positive ting. Det tæller jo lige så meget som alt det andet. Men for det første, hvis man ser en lille ø på en linje, og når jeg siger en ø, så er det jo selvfølgelig ikke sådan en med et palmetræ på. Altså det er en linje, hvor man sådan forestiller sig, at man kan også forestille sig, at det er et lille vandløb, hvor man ser, at det kommer hen, og så ligger der en sten i midten, og så er det nødt til ligesom at gå udenom, og så samle sig igen. Det område, der sådan ligesom er uden om det der, den sten, som vandet nu skal flyde udenom, det er det, man kalder en ø. Så hvis man ser en ø på en linje, så har det noget at gøre med, at det er en periode, hvor man har haft svært ved at koncentrere sig. Man har haft lidt svært ved at være målrettet, og det kan jo både være omkring følelserne, arbejdet og familie i det hele taget. Og jeg vil sige, hvis det ligger på livslinjen, så kan det have noget at gøre med en sygdomsperiode også. Fordi så er man sådan lidt ude af balance og har svært ved at holde fokus i den retning, man nu engang går i. Så øerne, ja, de kan være på alle linjer, og alt efter hvad det er for en linje, jamen så er det der, det har en betydning. Der kan også være nogle små punkter, og hvis man forestiller sig, at man har et knappenålshoved, som man sådan ligesom kan plante ned i linjen, og de ser ofte ud som om, at det er fordybninger ned i linjen. De kan også ofte have en lidt brunlig farve, eller en lidt gråsort farve, og det fortæller jo om, at der enten er ro og stabilitet, som den brune farve fortæller om. Det kan også fortælle om, at der er noget negativt, hvis den er mørk eller sort, det lille punkt. Men selve punktet fortæller om, at der er en blokering. Der kan også sagtens være en blokering
på en rolig og en stabil måde. Men det er jo så fordi man er gået lidt i stå, at man sådan ligesom bare hviler i sig selv og ikke har det der flow fremad. Så blokeringen kan både være positivt ment, men den kan sandelig også være negativt ment. Og de der små knappenålshoveder, det er dem, man kalder for blokeringspunkter i linjerne. Der kan også være som et lille gitter, hvis man forestiller sig, at linjen ligger hen igennem hånden sådan her, og så går de andre linjer, de går på tværs, og de kan danne et fint netværk af linjer hen over en linje. Og det er et tegn på, at der har været mange forstyrrelser i den periode, man har været i. Hvis man forestiller sig, at det er på arbejdslinjen, jamen så kan det være mange forstyrrelser udefra. Altså, det kan være kollegaer, chefen, der ligesom har været, hvor der har været uro. Hvis firmaet for eksempel er i en periode, hvor man skal vide, om vi bliver fyret eller ej, jamen så virker det som om, der er forstyrrelser på arbejdslinjen, og det påvirker rigtig mange mennesker, og så så er der en negativ energi omkring den periode, hvor man har arbejdet der. Det kan selvfølgelig også være på følelseslinjen, hjertelinjen, at der har været forstyrrelser. Det kan jo være, at man måske en periode har haft en følelse af, at man er blevet overset, eller at det har været negativt i parforholdet, og det skaber også nogle forstyrrelser. Og der er også alle de små linjer, der går henover. Hvis der nu er firkanter på linjerne, så fortæller der virkelig om, at der er ro og stabilitet. Og firkanterne, de kan springe ud fra linjen, men de kan også ligge som sådan en klamme hen over et område på en linje. Og det fortæller jo så til gengæld også noget om, at den der ro og balance, man er i, er positiv. Den er, hvis det er på hovedlinjen, arbejdslinjen, så fortæller det også noget om, at ens økonomiske situation kunne være rigtig god i den der periode. Det kan jo have noget at gøre med et nyt arbejde, hvor lønnen absolut er betydeligt bedre, end den har været før. Det kan også fortælle noget om, at man virkelig bare har fået styr på ens økonomiske situation. Det behøver man nødvendigvis ikke at få for at skifte arbejde. Det kan jo også være der, hvor man er i forvejen, men at der så bare er ro og balance omkring det. Det næste er trekanterne. Og trekanterne kan enten som firkanten springe ud fra linjen, hvor den linjens kant danner den flade ende af trekanten, og så den sådan vokser ud derfra. Og det fortæller noget om, at der er lykke og held i det område, man nu er i. Altså man har det positivt, man har det godt, og at man føler virkelig, at man er ovenpå, og at hvis det er jobbet, jamen så er det et job, hvor man føler, at man er på den rigtige hylde, og har det rigtig godt med det, man laver. Så er der en anden, eller den sidste af de her punkter, og det er faktisk ikke et rigtigt punkt. Det kan nogle gange være lidt svært at se, skelne, hvordan det ser ud her. Og jeg kalder det en stjerne, men det er ikke en stjerne med sådan kanter på. Det er ligesom, at hvis man forestiller sig knappenålshovedet i midten, og så er der små linjer, der springer ud derfra, og danner sådan ligesom man kan også kalde det solstråler, altså de virkelig kommer ud derfra. Det har noget at gøre med, at man støder ind i et område, hvor ens talent kommer til udtryk. Og det er jo selvfølgelig ikke kun lige i det tidsrum, hvor det sker, fordi har man talent, jamen så spreder det sig selvfølgelig længere fremad. Men der kan jo være forskellige tidspunkter, hvor man udnytter sit talent mere end på andre tidspunkter. Men stadigvæk, de der stjerner fortæller noget om talentet, og om hvor man er god, og i hvilke situationer eller tidsrum man udnytter det her mest muligt. Det her var jo bestemt ikke noget om kun én linje, det var dem alle sammen i en stor buket. Og så lidt om, hvad det er, jeg kigger efter, når jeg ser på linjen. Så det er ikke kun linjens facon, længde,
og om den er meget fremhævet i hånden, eller om den ligger dybt i hånden, men hvordan den er møbleret derhen af, om der er gode, dårlige, eller punkter, eller øer, eller hvad det nu er, man skal lægge mærke til. Så nu er vi færdige med alt, hvad der har med linjer at gøre i hænderne. I har fået historien om hver eneste linje. I har fået historien om hver eneste område, og hvad det fortæller i hænderne. Jeg håber virkelig, at I har nydt og fået noget ud af det her, jeg har fortalt jer. Og stadigvæk, så laver jeg jo flere udsendelser. Der kommer meget mere, men nok lidt af en lidt anden skuffe. Og stadigvæk så vil jeg gerne opfordre til, at I sender mig nogle mails, så skal jeg nok lige tage op, hvad det er at svare på omkring selve håndlæsningen. I næste uge vil jeg gerne have lov at fortælle noget om billederne, som jeg har været lidt inde om, men hvordan jeg ser dem og hvad jeg bruger dem til. Så jeg vil selvfølgelig opfordre jer til at kigge med igen i næste uge, og jeg glæder mig meget til at fortælle om fremtiden i jeres hænder. Tak fordi I har været med i dag.